noget, som byrådet har gjort. Nej. Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Det er ikke komme i tanke om. Nej. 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 De har jo nok fået lavet de der fine skulpturer, der er nede på Søndergade måske. Det er nok det bedste. Det ved jeg ikke. Nej. Byrå. Nej, det kan jeg ikke. Ingenting. Overhovedet ikke. Nej, det kan jeg ikke. Ikke noget, egentlig. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, at de har gjort noget for mig. Det ved jeg faktisk ikke helt.